Liselotte og jeg vil gerne bevise sætning 2, der beskriver den korteste afstand mellem to vindskæve linjer. Sætningen siger: lad M1 og M2 være to vindskæve linjer med retningsvektorer R1 og R2, og lad P1 og P2 være vilkårlige punkter på M1 og M2. Hvis normalvektoren er lig med krydsproduktet af de to retningsvektorer, er den korteste afstand mellem M1 og M2 givet ved: distancen mellem M1 og M2 er lig med den numeriske værdi af skalarproduktet af normalvektoren og vektoren P1, P2 over længden af normalvektoren. Til at bevise sætningen vil vi benytte denne figur. På figuren ses de to linjer M1 og M2. Og hvis R1 og R2 er retningsvektorer for begge linjer, kan normalvektoren beskrives ved krydsproduktet af de to retningsvektorer. Derved bliver normalvektoren n vinkelret på begge linjer. På figuren ses også to planer, henholdsvis alfa 1 og alfa 2. Linjen M1 ligger i planen alfa 1, og linjen M2 ligger i planen alfa 2. Retningsvektoren n er som benævnt vinkelret på både M1 og M2, og da alfa 1 indeholder linjen M1 og alfa 2 indeholder linjen M2, må de to planer altså være parallelle. På den ene linje M1 findes et punkt S, og på den anden linje M2 findes et punkt Q. Den korteste afstand mellem linjerne er længden af linjestykket SQ, og det linjestykke er vinkelret på begge linjer, hvilket også er illustreret ved den lille firkant hernede. P1, som ses her, er et vilkårligt punkt på M1, og P2 er et vilkårligt punkt M2. Tilsammen danner de to punkter P1, P2 vektoren P1, P2, som ses her. Vi vil nu parallelforskyde vektoren P1, P2, så punktet P1 kommer til at falde i punktet S. Herved bliver punktet P2 flyttet af en ret linje i planen alfa 2 til punktet R. Linjen, som P2 bliver flyttet ad, er parallel med linjen M1, og der bliver altså dannet en ny vektor, som kaldes vektor RS eller SR, som er lig med vektoren P1, P2. Som på figuren er vinklen mellem vektor N og vektor SR spids. Og vi kan altså se, at der bliver dannet en retvinklet trekant SQR.